Hej, og velkommen til Filosofisk Café her i Sundby Kirke. Vi kan ikke så godt være sammen i virkeligheden, så derfor prøver jeg at lægge den filosofiske café over på nettet. Så må vi se, hvordan det går. Jeg havde jo sat en filosofisk café op, der skulle handle om middelalderen og tænkningen i middelalderen. Så det vil jeg prøve at gøre sådan her nu. Det bliver noget med et historisk overblik og hvad man kan sige, at der har været af temaer i middelalderen, og så måske også lidt af, hvad verden fik ud af at have tænkning i middelalderen. For eksempel, hvis jeg nu siger, at Mor Lille er en sten, og også at jeg kan bevise det, så er der sikkert nogle af jer, som vil sige, det er Rasmus Botanus. Det er ude i Holberg. Måske vil I endda sige, det er fra 1723. Det vil være flot. Men i hvert fald, I vil vide, at det er fuldt op af et argument. Der er en begrundelse for, at Mor Lille er en sten. Og det er, at Mor Lille ikke kan flyve. Og en sten kan heller ikke flyve. Ergo, Mor Lille er en sten. Det er selvfølgelig noget røv, for der er også andre ting end sten, som ikke kan flyve. Og lige bagefter, så beroliger Rasmus Bjerg sin mor med, at hun alligevel ikke er en sten, fordi en sten kan jo heller ikke tale, og det kan Mor Lille. Det første argument, det duer i virkeligheden ikke. Det andet argument, det er fint nok, men pointen er, det her, det er en karikatur på en bestemt måde at tænke på, som de har overtaget fra middelalderen, nemlig skolastikken. Og den bliver en meget lang, meget stabil periode og fremgangsmåde til at håndtere tænkning, til at håndtere alle mulige filosofiske spørgsmål og tendenser. Og det skal jeg prøve at gå lidt ned i. Alt det her, det er middelalderen. Men hvad er så middelalderen? Ja, vi kan sige, at den middelalderen er nok slut allersenest i 1453, da Konstantinopel faldt til tyrkerne. Og så kan man diskutere lidt, hvornår middelalderen begyndte, om det var i 410, da Rom blev plyndret første gang. Det var vi lidt inde på, da jeg fortalte om Augustin for nogle tid siden. Eller om det var i 455, da Rom blev plyndret en gang til, den her gang af vandalerne. Og der vil jeg sige, måske ikke rigtigt alligevel. Jeg vil hellere sætte skæringsdatoen et andet sted. Der var for eksempel en gallisk turist, som var i Rom i 467, altså efter at vandalerne havde plyndret byen, og det var stadigvæk en stor by. Der boede mange mennesker, der var stadigvæk dyrekampe, gladiatorkampe var blevet forbudt, det var ikke forenligt med kristendommen, men der var stadigvæk dyrekampe, der var stadigvæk folk, der talte på Forum Romanum, og det var en stor og driftig by med rigtig mange indbyggere. Der var det virkelig gik galt, det var i 537, for der kom kejseren fra Konstantinopel, Justinian, og ville smide de germanske herskere over Rom ud og indlemme Rom i sit eget rige, sådan at han var kejser af Rom, ikke kun af navn, men også af gavn. Og det lykkedes også, ikke det lange løb, men det lykkedes at erobre byen. Desværre så fik han ødelagt byens vandforsyning, og det var ikke så godt, og der udbrød pest bagefter, og uden vand, så gik det slet ikke, og så var det simpelthen for alvor slut for Rom. Og stort set samtidig, nogle år tidligere, der havde den samme kejser i Konstantinopel lukket Platons Akademi i Athen, så der synes jeg, at det giver mening at sige, at på det tidspunkt, der er antikken slut, og middelalderen er begyndt. Jeg synes også, det er tankevækkende, at Platons Akademi eksisterede i over 900 år. Det blev lukket i 529, og det var Platon selv, der havde startet det. Så det er faktisk først nu i de her år, at de ældste, allerældste af Europas universiteter er ved at blive ældre, end Platons akademi var på det tidspunkt, hvor det blev lukket. Så det er simpelthen en læringsinstitution med en meget lang historie. På det tidspunkt, hvor Rom faldt,
middelalderen var begyndt, og i de første flere hundrede år, der skete der faktisk ikke ret meget. Der var folkevandringstid, hunderne gjorde indfald i Europa og skubbede til nogle germanske stammer, der flyttede rundt og gjorde videre, og der var skov over store dele af Europa. Og når jeg siger Europa, så kan man sige, var der noget Europa? Det havde der jo ikke været i antikken. Antikken var en middelhavskultur, og alt det, der lå i Europa, det var sådan oppe bagved på en eller anden måde. Men i løbet af middelalderen, så opstår Europa som tanke. I 799 var der et møde mellem paven og kongen af Frankerriget hjemme hos ham. Det var i Aachen i Tyskland, en relativt lille by i dag. Men i den forbindelse, der blev kong Karl den Store, som det var, kaldt Europas fader. Så Europa er en ting på det her tidspunkt. Det havde det ikke været før. Året efter var kong Karl den Store som konge af Frankerriget i Rom på pilgrimsrejse. Og så skete der det relativt overraskende, hvis man skal tro krønikerne, at midt under sin pilgrimsrejse, der blev han kronet til kejser af paven. Og det er jo selvfølgelig en begivenhed, kan man sige. Han var kommet til Rom i pilgrimstøj. Han havde ikke sine kongelige gevandter på. Han var en pilgrim, og han knælede foran St. Peters grav, som ligger midt i Peterskirken i Rom, og skrev dengang. Og i slutningen af hans ophold ved St. Peters grav, havde paven pludselig en krone, han kunne sætte på hans hoved, og kronede ham som kejser. Så middelalderen betød et tab af store byer. Det betød også et tab af filosofi. De første århundrede var virkelig mørke. Men så kom Karl den Store, når jeg opholder mig lidt ved det, så er det, fordi han havde en utrolig indflydelse på al senere europæisk kultur, kan man roligt sige, fordi han indledte en undervisningsreform. En helt utrolig undervisningsreform, som man siden har kaldt den karolingiske renaissance. Så allerede der var der en idé om, at man skulle restaurere den svundne tid, især latinen som sprog. De første tekster, som man kan sige, de er skrevet på fransk, altså noget andet end latin. De er fra den her tid. Lorenz ved sikkert nøjagtigt, hvornår det var. Men i hvert fald, det var et sprog, som ikke var latin. Og kendskabet til latin var gået lidt i forfald. Der var præster, som ikke kunne holde en gudstjeneste på korrekt latin. Og ja, der var i det hele taget sket et forfald. Og det ville Karl den Store sørge for blev genoprettet, fordi han havde brug for dygtige administratorer til sit rige. Han havde brug for, at der kom en orden i præstevæsenet. Han foranstaltede, at der ved enhver domkirke i Frankerriget skulle oprettes en skole, hvor der blev undervist almen undervisning og også undervisning i latin. Så det betød simpelthen en restauration af latin som læringssprog i det område. Det fik en utrolig indflydelse. Man havde selvfølgelig også brug for litteratur, og dengang var der ikke meget litteratur. Man havde kendskab til en enkelt dialog af Platon, Timaios, og nogle få andre antikke værker, blandt andet et af en, der hedder Boetius. Så der var en hunger efter at lære tekster at kende, og desuden havde man den opfattelse, at opgaven var at bevare den gamle kultur, altså at restaurere, konservere, passe på den gamle kultur. Så i løbet af, jeg skal jo lige have med, at i det omfang, at vi som nordeuropæere bidrog til den kultur, så var det sådan set mest som at ødelægge den, fordi hvis vi kunne ikke se et bibliotek uden at brænde ned. Så der var meget, der gik tabt på den konto, men det, der blev tilbage efter den karolingiske renaissance, det var, at latin blev etableret som det fælles sprog, man kunne kommunikere på tværs af nationaliteter og lokale sprog, så var latin der som et sprog, man kunne gøre sig gældende på intellektuelt. Og det gjorde man.
En af de ting, der skete i løbet af den karolingiske renaissance, var, at kejseren i Konstantinopel besluttede sig for at give den anden kejser, som han jo selvfølgelig kun betragtede som en konge, nemlig kongen over Frankrig, en diplomatisk gave. Og det var en bog. På det tidspunkt der satte man den bog rigtig, rigtig højt, fordi man mente, at den var skrevet af en person, som Paulus, apostlen Paulus, havde omvendt til kristendommen. Det var slet ikke rigtigt. Det var en nyplatonisk kristen fra 500-tallet, der havde skrevet den. Men man troede i hvert fald, at det var en flot gave. Den blev oversat til latin, og det var en boglært irer, som han havde fået til Aachen for at oversætte den her bog. Og han udviklede sig faktisk til at være en ret original nyplatonisk tænker selv. Han hed Johannes Scotus Eriugena. Og det gav anledning til en vis genoplivning af filosofien, som ellers havde ligget stille i en del år. Filosofi er ligesom altid knyttet til store byer. Der var der ikke nogen af. Og nu var man så oppe i en tid, hvor man havde en eller anden grad af specialiseret, professionaliseret vidensproduktion, kan man sige. Så går der længere tid. Den karolingiske renaissance går lidt i sig selv igen, men så har man på et tidspunkt i 900-tallet, ja, i mellemtiden kan jeg så fortælle, at kirken gør sig jo gældende. Der sker en vis aristokratisering af de øverste embeder i kirken, altså biskopper, abbeder, selvfølgelig paven. De positioner bliver indtaget af velhavende familier, og samtidig sker der en bevægelse nedefra, hvor der opstår nye munkeordner og nonneordner. Klostre breder sig ud over hele kontinentet, hvor man ligesom har en måde at holde det øverste lag i kirken på plads rent ideologisk, ved at insistere på idealer om Kristi efterlevelse. Paveembedet selv på det her tidspunkt er i virkeligheden ikke særlig stærkt. Han er mere biskop i Rom, end han er pave. Men det skulle så ændre sig. I 900-tallet får vi en pave, som hedder Dergle. Men som insisterer på, at kirken er en ting. Kirken har for eksempel magten til at udnævne kejseren. Kirken har magten til at trække sin udnævnelse af kejseren tilbage, hvis man ikke er tilfreds med, hvordan kejseren forvalter sit embede. Det kommer der så en vis diskussion ud om, hedder investiturstriden. Hvem har egentlig ret til at udnævne hvem? Efterhånden, som det her miljø havde eksisteret siden midten af 800-tallet og i nogle århundreder frem, opstod der så en større international udveksling af folk, som kunne latin og som blev ansat ved læreanstalter rundt omkring i Europa, hvor de altså kunne kommunikere hinanden med hinanden på det her fælles sprog latin. Men de nåede jo ikke borgerrettigheder i de lande, hvor de så kom til. Og derfor så slog de sig sammen efter forbilledet fra håndværkslarverne, sluttede de sig sammen i nogle gilder, nogle lav, og sådan et gilde, det hedder på latin universitas. Og det var simpelthen det, et universitet var på det tidspunkt. En frivillig sammenslutning af ligeværdige personer fra alle egne Europa. Det kunne være Irland, det kunne være Skotland, det kunne også være Danmark. Vi kender en, der hedder Bo, og en, der hedder Sune, som siden tog hjem og blev ærkebiskop i Lund, mener jeg. Og hele det her internationale miljø kunne eksistere i kraft af, at man sluttede sig sammen og var enige om at forfølge de her mål. Det, man var optaget af, det var at udlægge skabelsesmyten, fordi den filosofi, man havde overtaget fra antikken, fra Grækenland og fra Rom, opererede ikke med nogen skabelse. Det er en jødisk kristentanke, så man havde ikke nogen filosofisk måde. Man skulle ligesom have integreret filosofien fra det græsk-romerske med den jødisk-kristne tankegang om en skabelse.
Så hele det filosofiske begrebsapparat skulle kunne indeholde tanken om en skabelse, som var den fuldstændig fremmed, fordi den var, de havde den simpelthen ikke med. Verden var der bare, og den ville heller ikke forgå. Og ligesådan så er den individuelle person ville også bare blive glemt efter, efter sin død, så bliver man stille og roligt bare glemt, og ikke noget med et efterliv nogen bestemt sted. Så det var udfordringen for filosoferne i højmiddelalderen, at man skulle hjælpe teologerne med at forstå filosofisk, hvordan skabelsesmyten skulle udlægges. Og et andet tema, det var forholdet mellem ting og så deres begreber. Fordi en ting er, ja det er måske naturligt nok for os at sige, at et begreb, det er det navn, som vi har givet for en ting. Men det var ikke den fremherskende tanke på det tidspunkt. Der var en stor strid, der handlede om, hvordan man skulle forstå det der. Og en af positionerne var en relativt bastant realisme, som hævdede med belæg hos Platon, at ordene, begreberne, eksisterer før tingen. Det vil sige, at tingen, platonisk forstået, låner sin væren fra en fond af evige idéer, som de har del i deres væren af. Det er en platonisk tanke, som har overlevet til den tid. Og midterpositionen er så Aristoteles position, hvor man siger, at begreberne er i tingen. Så det var en anden stor diskussion, der foregik i middelalderen. Og den tredje ting, der foregik i middelalderen, det var, hvordan er forholdet egentlig mellem tro og fornuft? Ja, filosofien er teologiens tjenestepige, men hvor langt kan man egentlig komme af fornuftens vej til at forstå, hvad Gud er, hvordan man skal forstå Gud, hvordan man kan tale om Gud? Kan man for eksempel simpelthen bevise, at Gud findes? Det blev der gjort mange forsøg på, og det mest berømte bevis, der findes, det mest berømte gudsbevis, det hedder det ontologiske gudsbevis. Ontologi betyder læren om det værende, og er ligesom det almindelige inventar af ting i verden. Og det gælder faktisk også Gud, selvom Gud er immateriel og ikke viser sig, og man ikke kan kommunikere med ham, så gælder han med som noget værende alligevel. Det ontologiske gudsbevis blev, der var ansatser til det hos Augustin, men det blev først rigtigt formuleret af en ærkebiskop i Canterbury, der hed Anselm i en bog, han skrev i 1078. Og argumentet er egentlig relativt enkelt. Gud er det, som ikke kan tænkes højere, og som er fuldkomment. Gud er det, som ikke kan tænkes højere. Fordi hvis man kunne tænke det højere, ja, så var det jo det, der var Gud. Anselm tog udgangspunkt i en passage fra Salmernes bog, kapitel 14, hvor der står, dårne tænker i hjertet, der er ingen Gud. Og så siger Anselm, jamen han må jo være noget. Altså, der må jo være et eller andet. Vi har et begreb om Gud, det står der jo. Selvom man siger, at man ikke tror på Gud, så har man sagt navnet alligevel. Man har sagt navnet. Ja. Hvis man så er bastant realist, som var den ene filosofiske position i universalstriden, altså den platoniske position, så har man samtidig sagt, at Gud har også væren. Fordi med til Guds fuldkommenhed kan der ikke høre, at Gud ikke har væren. Man kan godt sige, at et eller andet fantaserer jeg frem, en drage eller et eller andet, men det er ikke den højeste fuldkommenhed. Så det kan godt være, at man kan sige navnet, uden at det har væren. Men det kan man ikke om Gud, fordi med til forståelsen af Gud hører jo, at Gud er det fuldkomne væsen. Og blandt alle de fuldkommenheder, der kan man ikke tænke,
at der er en, der mangler, for eksempel, at han er til. Det er det ontologiske gudsbevis. Gud er det, som ikke kan tænkes højere, og som derfor må eksistere helt nødvendigt med ontologisk væren, ontologisk status. Egentlig kan man sige, at det er et meget elegant bevis. Der er nogen, der har kaldt det et cirkulært bevis, men det er ikke sikkert, at det er det. Men der er i hvert fald en ting, der er sikkert, at det hviler fuldstændig på en idé om realisme. At hvis man siger ordet, så findes det også. Hvis man er nominalist, som den anden position hed, at alt det hele er kun konventioner, så har man sådan set ikke bevist noget som helst ved at sige det navn Gud, fordi det er alligevel bare et navn, og det er ikke forbundet med nogen realitet, bare fordi man har sagt navnet. Det er den nominalistiske position. Og den blev også formuleret på det her tidspunkt. Længere hen i middelalderen kommer Thomas Aquinas og udvider serien af gudsbeviser ganske betragteligt. Han har 5 gudsbeviser. Det er blandt et, som hedder det kosmologiske gudsbevis. Det kosmologiske gudsbevis hedder, hvis der er noget, der eksisterer, så, og det gør det jo, det ved vi. Det er taget udgangspunkt i erfaringen af, at der findes noget, verden findes. Hvis verden findes, så må et absolut nødvendigt væsen også eksistere. Et absolut nødvendigt væsen. Igen, Gud er det væsen med alle fuldkommenheder, det fuldkomne væsen. Dermed også nødvendighed. Et absolut nødvendigt væsen. Man kan så kritisere gudsbevis for, at det i virkeligheden er en variant af det ontologiske gudsbevis. Og efter Thomas kommer der en filosof, der hedder Johannes Donskotus. Han var skotte og arbejdede i lang, lang tid ved Universitetet i Paris, som er et af de ældste universiteter i verden. Der er ligesom det i Paris, der er det i Oxford, og der er det i Bologna. Det er de ældste. Og Donskotus kritiserer sådan set Anselms gudsbevis for ikke at gå helt langt nok, og så udarbejder han simpelthen en traktat, et stort værk, som er et langt argument, hvor han tager det hele med og udvikler det fuldstændig, altså på skolastisk meget streng bevismæssig tyngde, at Gud findes. Han integrerer for eksempel det ontologiske gudsbevis, som vi lige har hørt. Gud er det væsen, som ikke kan tænkes højere, fordi hvis man kunne tænke noget højere, ja, så ville det være Gud. Det er en meget intellektuel øvelse, det her, ikke? Men, og måske fjern fra almindelige gudsbilleder, kan man sige. Men Gud er det væsen, som man ikke kan tænke, som man ikke kan tænke højere. Og dertil hører også fuldkommenhed, og dertil hører også eksistens. Så derfor. Donskotus tager så og integrerer det ontologiske gudsbevis med en anden Aristoteles tanker, nemlig den om den ubevægede bevæger. Aristoteles var ikke tilfreds med at sige, at det er sådan en fysisk tanke det her, ikke? At al bevægelse, som man ser, bevægelse, må have en bevæger. Men hvis man siger det, så vil man hele tiden kunne føre det tilbage til en tidligere årsag til, at noget bevæger sig. Indtil man er nødt til at sige, det kan ikke passe, at det er fortsat i al evighed. Der må have været en første årsag til noget. Og det kunne de bruge i middelalderen, nemlig til at udlægge den her skabelsesmyte, som vi talte om. Og Donskotus gør det, at han integrerer Aristoteles tanker om den ubevægede bevæger, den allerførste årsag, som er årsag til sig selv, sammen med det ontologiske gudsbevis. Så vi har altså den højeste væren og den første årsag, som er det samme, og som er Gud.
Det skriver han en hel bog om, som er en lang serie af meget strenge argumenter, der sætter på plads. Så Johannes Donskotus genarbejder hele det ontologiske gudsbevis og fusionerer det sammen med Aristoteles årsagslære og kommer igennem et helt skrift igennem alle aspekter af det her. Jeg læser lige en lille bitte stump af den her bog, som er simpelthen et eneste langt argument, som understøtter det ontologiske gudsbevis. Og jeg læser lige en stump af konklusionen her. Du er det første bevægende. Det er Aristoteles. Du overskrider alt. Du er aldeles uforårsaget og derfor ufrembringelig og uforgængelig. Ja, det er helt umuligt for dig ikke at være til, for du er af dig selv nødvendig væren. Og det er jo klart, når man er nødvendig væren, når man er fuldkommen, så kan man ikke have den ene mangel, at man ikke er til. Så det er det ontologiske gudsbevis. Det er nødvendigt, at der er sådan et væsen, for det kan ikke have den mangel, at det ikke findes. Og det er sådan set et argument, der overlever i århundreder. Skolastikken overlever også selv i århundreder. Renæssancen betyder, at man er ude af middelalderen. Det var sådan set i renæssancen, man fandt på overhovedet at kalde det middelalderen. Lidt nedsættende, man kaldte det også samtidig 1000 år uden et bad. Men dengang i middelalderen vidste de selvfølgelig ikke, at de levede i nogen middelalder. Men skolastikken fortsatte sådan set og var det instrument, det begrebsapparat, man havde til intellektuel virksomhed i det kristne Europa. Og det fortsatte igennem renæssancen, og længere op i den nye tid og overlevede også reformationen, kan man sige, fordi her i Nordeuropa, for der skete nemlig det, at der skete en betydelig nedgang i det intellektuelle aktivitet, så da man skulle revitalisere det, der var man også nødt til at gribe tilbage til det skolastiske begrebsapparat og ligesom genopleve den tankegang, der fulgte med det. Og det er derfor, at vi stadigvæk i 1723 har Holberg, som kan kritisere skolastikken for at være meningsløs ordkløveri og så videre i den dur. Det ontologiske gudsbevis bliver også gentaget mange gange. Descartes har det i sin berømte afhandling om tvivlen, der skal gennemsyre alt, men som ikke kan trænge helt derind, hvor der ikke er noget. Rationalismens gennemslag i den nye tid, Descartes, er enig med sig selv om, at der er nødvendigvis noget, fordi det kan han iagttage. Og derfra udvikler han sig til at omfatte verden. Man bør ikke tvivle på verden, og man bør heller ikke tvivle om Gud, fordi det er der, det indeholder også det ontologiske gudsbevis. Leibniz har det også. Og det tager alle sammen udgangspunkt i, at Gud er nødvendig, fordi væren kan ikke være det, som mangler ved Guds kvaliteter. Men så kommer Immanuel Kant, som i slutningen af sin meget berømte bog Kritik af den rene fornuft, tager et opgør med gudsbeviserne. Og især det ontologiske gudsbevis. For det han skriver, det er, det er simpelthen forkert at tro, at væren er en egenskab. Det kan jo forekomme mærkeligt, at man tror, at væren ikke er en egenskab. Men det er det altså ikke. Og hvordan kan det så være? Jo, det er fordi væren er, altså eksistens, er den bredeste almindelighed. Det er simpelthen det bredeste almene begreb, vi har for noget som helst. Og derfor kan det ikke være en egenskab ved noget eksisterende, at det eksisterer. Og han illustrerer det på den måde, at man tager en sætning, og man siger for eksempel, Gud er almægtig. Så har man sådan set bare sagt, at den her entitet, som er Gud, har en kvalitet, som er, at Gud er almægtig. Men den tredje del af sætningen er, den betyder ikke væren.
Den betyder bare, at man har forlenet Gud med den kvalitet, at man er, at Gud er almægtig. Så der er et subjekt, Gud, og et prædikat, almægtig. De to ting bliver koblet sammen af det lille ord er. Men det betyder ikke, at Gud også har væren. Man har ikke sagt, at Gud er. Man har ikke bevist noget ved at sige, at Gud er almægtig eller har nødvendig væren. Og alle de ting, som bliver gentaget den ene gang efter den anden med det ontologiske gudsbevis i løbet af middelalderen og derefter. Det er simpelthen forkert. Desværre, det er forkert. Det betyder selvfølgelig ikke, at Gud ikke kan findes alligevel. Det betyder bare, at man kan ikke bevise, at Gud findes. Vores egen Søren Kierkegaard sagde også, at det giver ingen mening at forsøge at bevise Gud, fordi Gud skal tros. Det er en trossag. Det har selvfølgelig været hele tiden. I middelalderen prøvede man så bare at se, hvor langt kan man egentlig komme af fornuftens vej hen imod at bevise Guds eksistens. Og overfladisk betragt kan man sige, at det er et udmærket bevis, man har leveret. Man kan gå altså ind og sige, at det kan ikke passe det der. Det betyder to forskellige ting, og væren er ikke en egenskab. Man kan ikke have den egenskab, at man eksisterer, fordi eksistens er så bred og almen en forståelse. Men det betyder ikke, at skolastikken ikke har haft nogen indflydelse. Han havde indflydelse, var enorm indflydelse i hundredvis af år, og stadigvæk den dag i dag, når vi taler om substans, når vi taler om væsen, når vi taler om essens og kvintessens, så er det Aristoteles, der taler igennem middelalderen til os. Jeg har det i hvert fald sådan, så at hver gang nogen bruger ordet substans, så tænker jeg stadigvæk tilbage på en undervisningsreform i 800-tallet, og hvad det førte med sig.